af hele. Det er sådan helt centralt ud i vores, i vores samfund. Og så synes jeg, nu er jeg ikke journalist her ved bordet, men jeg synes et eller andet sted, så forstår jeg ikke, altså, hvorfor i alverden så går og siger det. Altså, men bottom line er det, altså skal det, hvis det stod til dig, og du sad med dommerhammeren, vil du så sige fængsel, mutter eller kut? Jamen, hvis det er det, som vores rappelov, det er baseret, så er det jo det, man gør. Det kan også være...